Hej folkens, og velkommen til endnu en video, hvor jeg har Mette med i huset, i studiet, det lyder så højtidligt at sige, men i huset i hvert fald. Og Mette, vil du ikke bare lige hurtigt lige præsentere dig selv for dem, der ikke har set den anden video omkring Tinder, som du ser heroppe? Ja, jeg hedder som sagt Mette, og jeg er 38 år, og så er jeg enlig mor til to. Og så er jeg kærlighedsmønstercoach for single kvinder. For single kvinder. Så hvis du sidder og er mand og er interesseret i kvinder derude og gerne vil blive klogere på kvinder og lære at forstå kvinder bedre, så skal du hak mig lidt efter, for vi skal snakke om, hvad kvinder godt kan lide hos mænd, og hvorfor kvinder bliver tiltrukket af mænd af forskellige årsager, og selvfølgelig også lidt om, hvordan kvinder fungerer. Godt så. Så det første spørgsmål, det er, og jeg ved godt, det er svært at svare på, fordi alle kvinder har forskellige holdninger og meninger, men hvad er det primært, kan man sige det, en kvinde, hun kigger efter hos en mand? Jamen, jeg vil sige, det er lige så meget den der med at hvile i sig selv og selvtilliden, der er det, som egentlig gør, at man bliver interesseret, og det fanger en, at man også bare er sig selv og er autentisk, faktisk. Ja. Det synes jeg egentlig er det, som vi mest kigger efter. Så er vi også selv mere sådan, trygge i det, i det mening. Det giver faktisk rigtig meget mening, for det er noget, som jeg har tit tænkt over det der med. Hvorfor er det, en kvinde kan godt kan lide en fyr, som har selvværd og selvtillid? Man behøver ikke have super selvværd selvtillid. Det behøver ikke være sådan et skyhøjt, nærmest til arrogant. Men hvis han hviler af sig selv og er nede på jorden, så kan han slappe mere i hendes selskab, og hun kan slappe mere i hans selskab, tænker jeg. Altså, det er ren win-win, fordi at så vil hun også åbne op meget hurtigere, hvis hun føler sig tryg i dit selskab, når du er dig selv. Præcis. Ja, så det handler virkelig om det her med ned på jorden, mere tryghed. For det er virkelig også noget, jeg har hørt det med en kvinde, som søger tryghed hos en mand, en som kan give noget tryghed. Hun er selvfølgelig også selvstændig kvinde og kan godt selv sørge for de ting der, men hun vil godt have en, som kan give hende følelsen af tryghed. Men hvad så, hvis man er en mand, som sidder derude og måske ikke føler, man er så hverken selvsikker eller har god selvtillid eller er sådan rolig? Kan man så godt få chancer hos kvinder? Altså, man tiltrækker lidt ud fra der, man står. Og det er nok det vigtigste, jeg kan sige i den forbindelse. Jeg vil sige, find dig selv, styrk dit selvværd og dit selvtillid, og så gå ud og date. Så få styr på dig selv først. Ja, for så tiltrækker du noget, som bekræfter dig i det, du egentlig siger til dig selv, som måske er begrænsende. Det er noget af det, jeg har set rigtig mange mænd gøre det her med. Hvis man ikke har gode tanker om sig selv, altså de deciderede negative tanker, og man for eksempel går på Tinder, lad os tage det, der blev for øvrigt udført et eksperiment, der viste, at det gav rigtig mange mænd dårligere selvværd og selvtillid. Fordi du bliver hele tiden bekræftet i, som du siger, jeg får ingen matches, jeg swiper ja og ja. Der kommer ingen matches. Oh, der var et match, og hun svarede mig ikke. Altså, du bliver bare trukket længere ned. Ja. Så du sagde det så godt, få styr på dig selv. Og det er okay, det skal vi også lige sige, i 2021, vi lever i en moderne verden. Det er okay for en mand, vil jeg sige, at have følelser og turde arbejde på sig selv. Men lad os så sige, hvis man nu står der, man ikke har så godt selvværd og selvtillid, så handler det jo om at indse, at der er noget, jeg kan arbejde på. Og nu vil jeg kaste den over hovedet på dig, Mette. Nu sidder du med den. Hvad kan man så gøre som mand? Jamen, så er det, man skal prøve at kigge indad. Jeg plejer at sige, hvis man kan se et eller andet mønster i de kvinder, man dater. Nu er det jo kvinder, det kan man ikke. I de kvinder, man dater, at man sådan ser, de bliver sgu ved med at skuffe mig, eller de er på en bestemt måde hele tiden. Du kan se et mønster. Så handler det egentlig ikke lige så meget om de her kvinder, for det er det, de kvinder egentlig har til fælles, det er jo dig selv. Ja. Så det er dig selv, du skal kigge på og sige, hvorfor er det overhovedet, jeg tiltrækker de her typer? Det er ikke det, jeg vil. Nej, exakt. Fordi, lad os for sjovt, så er den gennemsnitlige fyr derude. Han sidder, han har måske lidt fint selvværd og selvtillid, der er en lille smule. Det kan også være, han ikke har helt så meget. Det kan også være, han er lidt genert og lidt indadvendt. Men han vil så gerne have en sød kæreste. Bare en, han kan finde og dele livet sammen med og have det godt med. Det kan også være, at han gerne bare vil ud og have eventyr. Det er helt fair. Men problemet er netop det her, dem han tiltrækker, de bliver ikke tiltrukket af ham. Eller slå dem han gerne vil tiltrække, de bliver ikke tiltrukket af ham overhovedet. Og så er der mange mænd, der gør det, at de giver kvinden skyld. Og siger, det er fandme kvinder, der er noget galt med. Kvinder, de må tage mig, som jeg er. Kvinder, de vil ikke have mig. Det er dem, der er nogen. Og så kommer der en masse frygtelige bandeord, vi ikke vil bruge her på kanalen. Hvad tænker du om det? Jamen, det er jo det samme, jeg hører. Ja. Og i omvendt foretegn jo. Sjovt nok. At så er det mindre, der er noget galt med os. Ja, så er det dem, der... Så måske det er faktisk at starte med at kigge mere indad. Helt sikkert. Det er et godt sted at starte i hvert fald. Det er det virkelig. Og hvis jeg var dig lige nu, du får lige et lille praktisk tip der for mig i hvert fald. Prøv lige at skrive ned, hvad det er, du måske er utilfreds med ved dig selv. Du ved, der er nogle punkter på dig selv, du godt kunne gøre lidt mere for.
Det er jeg 100% sikker på. Om det er sundhed, træning, selvudvikling, læse flere bøger, bare komme med ud og gøre ting. Prøv lige at skrive de her ting ned. Og så vil jeg sige, begynd at arbejde på dem. For så arbejder du på dig selv. Og så kan det faktisk være, at du gør det, som altså, Mette hun sagde der med, kig indad. For når du begynder at arbejde på dig selv, i stedet for at sidde og pege fingre, jeg ved godt, det er det nemmeste. Det er altid nemmere bare at pege på kvinderne og så sige, det er sgu deres skyld. Får man en kæreste af det? Nej, det er i hvert fald ikke noget, der er konstruktivt. Det er det ikke, og der er ingen, der gider at høre på en brokrøv. Nej, for så ryger man ret hurtigt i offerrollen, og den tænder man slet ikke på. Lad os lige snakke lidt om offerrollen. Ja. Den kan jeg godt lide. Ja. Mette, vil du ikke hurtigt forklare, hvad er offerrollen? Offerrollen, det er jo der, hvor man ligesom føler, at det er alle andres skyld, og det er synd for mig. For eksempel, du er meget, meget sund. Altså, vi ser det nogle gange, når mænd er lige blevet skilt, så kan de godt have noget bagage med, og det var sådan og sådan, og hun er også bare... Og der vil jeg faktisk lige sige, det kan jo reelt set også være, at det er rigtigt 1 eller 10 gange. Men så sige, okay, det er en lortesituation. Hvad kan jeg gøre ved det? I stedet for bare at tage den der store, oversize offerrolle t-shirt på, og så bare sidde med korslagte arme og vente på, at der er nogen, der kommer og redder dig. Det kommer ikke nogen vegne med. Nej. Og det kan også være, at man siger, at det er kommunens skyld, det er min chefs skyld, det er min ekskones skyld, fordi alle kvinder, de er jo nogle sataner, ikke? Det kan også være, du har ret, men det er kun dig, der kan redde dig selv ud af det. Ja, præcis. Så det, jeg plejer også sådan at give det tip, at det, hvis man kan mærke, at man er ved at tiltrække den forkerte igen, som jo aldrig rigtig er den forkerte, faktisk, så det, gælder det ikke meget hurtig proces. Ja. Kom videre og ikke fokusere på, at nu tiltrækker du igen en af de her typer. Præcis. Fokus på det, du gerne vil opnå, i stedet for det, du gerne vil undgå. Så du bliver nødt til at have et mål. Hvis du går og kigger på alt det, du tidligere har gjort forkert, alle de fejl, du tidligere lavede, og by the way, det er super godt at lave fejl. Sådan, hvis vi lærer det, det er sådan, vi lærer. Men du bliver sgu også nødt til at kigge fremad, i stedet for hele tiden gå og mærke på den der rygsæk, der er tunge sten. Mm? Ja. Bottom line er, ja eller nej, men det synes kvinder, at det er tiltrækkende eller sexet med en mand, som sidder og brokker sig, eller i offerrollen, eller ikke gør noget godt for sig selv. Jeg har endnu ikke mødt nogen kvinde, der synes, at det er fedt. Så lad os lige prøve at snakke lidt om, hvad er det egentlig kvinder, de synes er tiltrækkende hos en fyr, ud over det at hvile sig selv. Fordi hvis vi kigger sådan noget som Tinder, og det er meget overfladisk i dag. Udseendet, højde, drøjde og hans livsstil. Hvad betyder det for kvinder? Lad os lige starte med udseendet. Jamen lige med udseende, det betyder noget. Og det kan måske være modseende, når jeg sidder og siger, jamen det er også personligheden, der betyder allermest. Mm. Men jeg vil sige, udseendet følger med udstrålingen. Ja, præcis. Altså, så man kan jo nærmest se gnisten i øjnene på personen, så det er det, man har fokus på, fordi man... Ja. Men der er altså mange mænd, der måske godt bare lige kunne løfte barn en lille smule og gøre bare lidt mere af sig selv. Ja. Men det er jo også en lang snak, men bare lige, hvad kunne man for eksempel gøre, de hurtige generelle ting med det? Jamen, lige gør sig lidt umage. Altså, vi snakkede også, inden vi gik i gang her, omkring det der med, at det næsten ligesom at søge job. Altså, gør en indsats, gør dig umage. Når du går til jobsamtale, du behøver ikke for eksempel på en date tage det stiveste push på. Det er faktisk frarådet. Men sørg lige for at stryge den der skjorte, hvis du har en lidt casual skjorte, eller tage en pæn trøje på, og få klippet neglene, eller få dem renset for eksempel, ikke? En kvinde, hvad tror du gennemsnitlig, hun bruger af tid foran spejlet hjemme før en date? Hun har lavet smilet. Uff! Alt for længe. Alt for længe. Og så mænd tager en trøje på og siger, at det må være godt. Ah! Bare lige brug lidt længere tid. Ikke? Ja. Ja. Okay, så det er det. Hvad så med højde og drøjde? Hvad betyder det? Altså, nu er jo samfundet jo bygget op sådan lidt, at der er en eller anden, der har fundet på, at... Mænd skal være højere end kvinder, når vi lige skal snakke højde. Jeg plejer at sige, at til mine kvinder, hvis de skal manifestere, det er det, jeg kalder manifestere deres kærlighedsliv, så skal de ikke være for specifikke i deres... checkliste. Altså, ja, for så bliver det for indsnævret, så bliver det simpelthen sådan... låser man sig fast i noget, ja, ikke? Altså, så hellere sige, jamen, for eksempel på min manifestationsliste, ja, jeg havde en liste. Ja. Der stod det bare, han skal bare være højere end mig. Ja, bum. Og så kan vi lige tage den. Hvis man nu så er en fyr, der er meget, meget, meget lav. For det første, så se den her video, jeg lavede sammen med min kammerat Jakob, som ikke er den højeste fyr. Men for det andet, Mette, så prøv lige at lade mig høre om det her med, jamen, hvis vi nu siger, at man er kvinde, og man er 1,85 høj, så er det vel fair at sige, at jeg vil gerne have en fyr, der er højere end mig. Jo. Ja. Helt sikkert. Det synes jeg ikke, det kan jeg egentlig godt forstå. Ja. Fordi kvinder kan føle sig utrolig voldsomme, hvis man er meget mindre end en selv. Og det er desværre bare sådan, det er, apropos offerrollen. Så hvis du er en lavere fyr, det kan du ikke gøre noget ved, men så fokusere på de ting, du kan gøre. Præcis.
Præcis. Og nu kan jeg jo sige, at min kæreste, han er jo... Jeg er 1,60 meter, og han er 1,66 meter. Tada! Og, og han fortæller da, at han har da været kysset rundt med kvinder, som var højere end ham. Mm-hmm. Og han har aldrig tænkt over, at det var et issue. Ikke før han kom på Tinder. Og der har vi den jo. Og det er jo fordi, igen, det er det mest overfladiske kødkatalog, vi har i 2021, ikke? Men du sagde faktisk noget meget godt, at han aldrig tænkt over det før. Hvis det er et problem for dig, at du laver, så gør du det også til et problem for andre. Men det bedste tip, jeg tror, jeg kan give, hvis man er lav mand, hedder det, det er, så fokusere på din humor, din tilstedeværelse, din charme og selvfølgelig også dit eget liv. Så betyder det ikke så meget. Og jo, så er det godt, at der er nogle kvinder, som du så måske, som ikke vil kigge din vej. Og det er sådan, det er. Hvad så med drøjde, når vi snakker om det? Fordi der er jo mange, der tror, nu kommer der en par fordomme. Hvis du ikke er en høj, rig, smuk, modelagtig udseende mand, der har en 8-pack minimum og en 6-pack på ryggen, så har du ikke en chance hos kvinder. Bare lige hurtigt jægerne af. Det passer ikke. Det passer ikke. Hjælper udseende? Ja. Altså jeg vil også sige, når man, ja det gør det, men jeg vil så sige også, når man selv stiller sådan nogle krav, ja. Så skal man også lige kigge lidt på sig selv. Altså hvis man står og siger, jamen jeg vil gerne have en mand, der træner konstant og bare har en six-pack og sådan noget, så sidder man selv der og ikke spiser en pose chips og ikke rigtig kommer præcis. Og måske siger det også lidt om den type, men det skal vi heller ikke ind på. Men lad os nu lige komme tilbage til den der med drøjden der, fordi hvis han nu er en lille smule overvægtig, betyder det så, at han ingen chance har hos spiller? Det betyder det ikke, fordi jeg kender mange kvinder, der siger, at de gør faktisk ikke noget. De har lidt farmave, og det synes de faktisk er super dejligt. Mm. Så kan de også føle lidt, de kan være sig selv i det også. Præcis. Men hvis vi nu så siger, at du er meget overvægtig. Vi snakkede om det tidligere. Jeg kan ikke huske, om det var den her video eller den om Tinder, den kan du se heroppe. Det der med, at du skal lige få dig selv på plads først. Så er det nok en god idé at arbejde på det, specielt hvis det er et problem for dig. Fordi lad os nu kigge på det både på Tinder, men også ude i byen eller bare generelt. Hvordan ser kvinder på en fyr, som er meget overvægtig? Er det hans overvægtighed, altså hans fysiske udseende, eller er det tankerne bag det, som er et stort turn-off? Jeg tror, det er lige så meget, hvordan du bærer det. Det er rigtigt. Fordi jeg kan huske, jeg har en veninde, der fortalte, at hendes mand, som hun er gift med i dag, jeg har to børn med, han var ikke den kønneste, og han var heller ikke den tyndeste. Men han havde så meget selvtillid, at det swiped her off her feet. Præcis. Så det er den der charme, selvtillid og lækkert hår, som engang blev sagt, ikke? Og hvile i sin krop, altså, ja, det er jo, præcis. Det er jo, altså det er også noget, jeg arbejder med mine kvinder om. Det er jo meget den der med at kunne hvile i den krop, som vi er i. Ja. Ja. Og specielt at kunne lægge den der overfladiskhed, som vi får fra Tinder. Det er da ikke noget, jeg ved. Læg den lidt til side måske. Så hvis det er et problem for dig, så kan du enten lære at acceptere det, eller du kan arbejde på det, eller du kan tage offerrolle, tror jeg, ind på. Den kommer du bare ikke super langt. Alright, Mette, så er der lige et koncept, vi bliver nødt til at komme omkring, og det er noget, som mange mænd faktisk betegner sig selv som lærende. Mange af dem, jeg snakker med, mange af dem, der starter op i mit forløb, det er den her lidt for nice guy, lidt for pleaser-type. Altså, hvor man virkelig gerne vil gøre meget for kvinden, altid er tilgængelig og er så sød mod alt og alle, fordi man håber, så kan de også lide en selv. Hvad tænker kvinder generelt? Nu siger jeg generelt, fordi der er mange holdninger. Generelt om sådan en fyr. Jeg synes, egen erfaring, så kan sådan noget give bagslag. Ja. Og det kan det, fordi alene af den årsag, at du er ikke autentisk. Ja. Du sætter ikke dine grænser. Du, det er bare et no-go at være for pleasende, fordi det er ikke dig. Nej. Så hellere kunne sige fra. Hvis vi nu kigger på det generelt set, så tænker jeg, at en kvinde rigtig gerne vil have en mand, som lidt hviler i sig selv, har lidt styr på sit liv, har ting i sit liv, men også har sine egne værdier, holdninger og grænser. Mm-hmm. Og det der med, hvis du er sådan en, der hele tiden, hvad kunne du tænke dig, hvad vil du gerne, og hele tiden prøver at please. Altså, det minder om sådan en lille dreng, der står og trækker kvinden i skørtet, sådan, hvad kan jeg gøre for dig? For det første er det jo ikke tiltrækkende. Og for det andet, så tiltrækker du alt det forkerte, når du er sådan. Det er folk, der vil udnytte dig. Præcis. Igen. Og selv hvis de ikke vil udnytte dig, så vil de ende med at gøre det, fordi man ikke kender dine grænser, så vil de overskride dem uden egentlig med hensigt. Ja. Altså det er jo ikke nogen hensigt at såre nogen, men man kan komme til at overskride grænser, uden at man egentlig vil det. Ja. Fordi man ikke kender dem, men du er ikke tydelig nok, hvad de grænser var. Det er bare så nemt at komme, han er altid så hjælpsom, jeg kan altid spørge ham om hjælp, ikke også? Og inderst inde, så står den her lille needy pleaser-fyr bare og tænker, hvorfor er det, folk altid skal være sådan? Jeg synes, det er frustrerende, og jeg synes, det er frustrerende, at kvinder, de ikke kan se, hvor sød jeg er, og jeg hjælper dem jo. Hvorfor kan de ikke lide mig? Og nu kommer den.
Og hvorfor vil de altid hellere have ham der bad boyen, eller ham der bare sådan mere rrr, hvorfor kan de ikke se, at jeg er ham den søde? Hvorfor er det det? Hvorfor er det, at kvinder godt kan lide den lidt mere, måske, vi behøver ikke sige bad boy-typen, ham som måske driller hende lidt mere og siger lidt mere fra og sådan noget. Det er jo fordi, vi værdsætter tydelighed, vi værdsætter, at vi ved, hvor man har hinanden. Så det er også tydeligt derfor, at vi går lidt efter dem, som godt kan være lidt kontante, fordi det, så ved vi sgu, hvor vi har personen, og igen, tillid, tryghed. Præcis. Fordi der er jo intet galt med at gerne vil en kvinde det bedste, og vil gøre gode ting for hende. Nej, det er super godt. Det er faktisk rigtig godt. Men du må bare ikke kravle rundt ned foran hendes fødder og sætte hende op på en pedestal og så videre. Det ødelægger alle dine chancer. Det kan vi lige så godt sige her. Alright, Mette, så hvad så, hvis jeg spørger dig en eller to, måske en eller tre ting, som de fleste kvinder vil ønske, at mænd de faktisk vidste? Jamen jeg vil sige, jeg tror, at kvinder vil egentlig bare gerne kunne føle, at de kan stole på dig. Mm-hmm. At der er ærlighed og loyalitet. Mm-hmm. Og jamen, tryghed igen er jo simpelthen et fint ord. Jeg vil jo altid opfordre kvinder til at selv skabe den tryghed, de længes efter. Selvfølgelig. Partneren skal være den, der ligesom løfter dig mm-hmm. i det og støtter dig i det. Og før du kan give en kvinde tryghed, så skal du sgu også lige kunne give dig selv tryghed. Ja, så tiltrækker du ud for det. Ja, det giver rigtig, rigtig god mening. Og så vil jeg så med den allersidste her, som jeg hører tit det der med, en mand skal også gerne have sit eget liv. Han må ikke være for tilgængelig og hele tiden stå klar. Helt sikkert. Ellers er der jo ikke noget at snakke om. Nej, lige præcis. Altså, jeg går ikke ind for symbiose. Nej, ikke på den måde lige præcis. Det er meget lækkert i starten, men i længden, så går det galt. Og mange mænd, det er jo det der problem, de trives faktisk i det. De synes, det er, vi behøver da ikke at lære. Altså, jeg kan bare have bare dig, vi kan bare ligge her på sofaen, vi kan se film, det er da hyggeligt. Men det er ikke super sexet. Nej, det er det altså ikke. Fordi man bliver lidt i komfortzonen, og det kender vi. Det præcis. Ikke, ja. Og så din komfortzone, den vokser indad, og maven vokser udad, og du dropper alle dine venner og alle dine hobbyer, som du havde. Og så er du ikke den samme, som du mødte hinanden. Så opsummeret, det handler altså om, at du skal bygge dig selv op og gøre dig selv glad for den, du er, før du faktisk kan være der og være det for hende. Lær at blive bedre til at sige nej. Alle de her ting her, altså med virkelig at blive få et liv, du er glad for, som en kvinde også vil føle, er tiltrækkende. Ja. Det vibe, du sender ud, det der kommer indenfra, den vibe, der kommer ind, for det tiltrækker du også ud fra. Lige præcis, for hvis du går lidt usikker og ikke har det så godt med dig selv og går rundt sådan her, det her, det kan ses. Hvorimod det her, en god udstråling, i hvert fald, hvor kalde det her, ikke også? Altså, ja. Lidt smil på, vær glad, åben kropsbrug det her, hvis du føler, du har et liv, du faktisk er glad for. Alright, jeg håber, I fik noget ud af den gode snak med Mette her i hvert fald. Det var super hyggeligt med. Ja, så gør nu noget godt for jer selv derude, hvis du føler, at du mangler noget i dit liv. Der er kun én ting at gøre, og det er at gå ud af den der dør og gøre noget nyt, som du ikke har prøvet før. Hvis du gør det samme, du altid har gjort, ja, så får du de samme resultater, som du altid har fået. Så tak fordi I så med derude. Hvis du synes, det gav mening, så smid sådan en der. Du kan også skrive en kommentar hernede, hvis du har flere spørgsmål. Og ellers så ses vi bare i næste video.